Gunvor, hun bare til sidst vil sende sin valgvideo, de store skal passe på de små. Jeg hedder Benjamin Rode Albert. Jeg arbejder for et bureau, der hedder Galmartin Kise, og bliver brugt som politisk digital ekspert på TV2 i øjeblikket. Det, jeg har snakket om i dag, jeg har prøvet at skitsere, hvordan man kan bruge sociale mediers kemi til at flytte folk fra et nulpunkt og så over mikrohandlinger til makrohandlinger. Altså, hvordan man får folk til at købe noget, hvordan man får folk til at stemme på nogen, hvordan man får folk til at konvertere ved at bruge likes, delinger, kommentarer osv. Der ligger en hel guldgruppe nede i kommentarfelterne, hvis man som brand går ned og anerkender brugere, hvis man går ned og giver dem dopamin i hovedet ved at like deres kommentarer, hvis man engagerer dem, jamen så kan man rent faktisk flytte dem til både købsadfærd og til at få stemmer fra dem. Så det har været hovedpointen i oplægget i dag. Jeg hedder Annette Erdal Yamin, og jeg er forsker og underviser ved Aarhus Universitet i sociale medier og virksomhedskommunikation. Jeg fik til opgave at snakke om shitstorms, så jeg har prøvet at gå ind og kigge på, for det første, hvad er hele sådan baggrunden for, hvorfor det er blevet et fænomen overhovedet, hvorfor er vi i dag, eller hvorfor er virksomheder i dag meget sårbare over for netop de her shitstorms, og hvad er det egentlig for noget, fordi der er også gået lidt inflation i at kalde noget for en shitstorm. Så lidt omkring baggrunden for det, jeg har vist nogle eksempler på, hvordan helt almindelige personer, enkeltbrugere kan starte en såkaldt shitstorm, kan skabe debatter, omtale og faktisk også tvinge virksomheder til at handle og ændre på noget. Og så har jeg også snakket lidt om, hvordan kan man så som virksomhed, hvad kan man gøre? Det kræver jo et rigtig stærkt kriseberedskab, men det kræver også, at man er rigtig hurtig, at man forstår dynamikkerne, fordi det er nogle andre på sociale medier, end det er i traditionelle medier og traditionelle kommunikationskanaler. Så i virkeligheden, jo bedre forberedt man er, jo mere integreret en indsats man har, jo bedre man kender de her medier på forhånd, jo bedre forberedt er man også den dag, hvor den her shitstorm, den opstår. Og så kan man ovenkøbet få den vendt til måske netop en perfekt storm, i bedste tilfælde kan det have positive effekter, man kan bruge det konstruktivt. Ja, jeg hedder Fedger, og jeg er fotograf. Jeg har fortalt lidt om min historie, og hvordan jeg startede på Instagram, og hvordan jeg er kommet dertil, hvor jeg er nu. Jeg tror, de har noget at sige, at jeg har været der med fra starten, men der er jo ingen tvivl om også, at mine billeder, de gør også sin del, og det er nok derfor, at jeg har fået så mange følgere. Prøv at finde en stil, hvor man kører den her stil hele tiden, og så ikke poste alt for mange billeder. Man skal holde sig til cirka at poste 1 til 2 billeder om dagen.